Det var pissefedt. Altså, det var sådan en måde, man ligesom kan bonde på med kollegerne, og man ser dem fra en helt anden side. Vi alle bliver draget med ind i det. Inklusiv mig selv. Mit navn er Heidi Bisker Jondal, og jeg laver team events med musik og sang. Her får deltagerne en oplevelse af masser af aktivitet, af nye udfordringer, af glæde, energi, gå på mod og en oplevelse af at skabe noget sammen. Hun har sådan en afsmittende effekt i forhold til, hvor begejstret hun selv er. Det er ligesom, om hele gruppen bliver lige så begejstret, som hun selv er. Hun er indlevende, hun er glad, så kan hun synge og spille, som jo er med til at præge os andre til at ture. For det tror jeg, det handler en lille smule om. Også at hun viste, at hun havde tillid til, at I kan sgu godt det her. Hyt med, om I synger så dagligt, eller ikke tænker, I har nogen stemme. I kan alle synge. Hun fylder os jo også med selvtillid, at vi kan. Team events med sang er for helt almindelige mennesker, der som udgangspunkt ikke har nogen forudsætning for at kunne synge. Det vil sige, at vi starter helt fra bunden, og så bygger vi det op i et niveau, hvor alle kan være med, og hvor der er fuldstændig frihed til at være den, man er. Stor synge, det er jo ikke noget, man plejer at gøre over for sine kollegaer. De var også spændte i kroppen, men efterhånden så løste de sig selv op. Man har stået helt tæt sammen og sunget, og virkelig gjort nogle ting, som var super grænseoverskridende for en. Det vil selvfølgelig gøre, at man føler lidt, at man kender hinanden på en anden måde. Et arrangement med musik og sang stiller ikke nogen specielle krav til tid eller sted. Jeg har lavet events med helt små grupper med 8-9 personer, og også op til 400 mennesker på én gang. Jeg tror, at det skaber noget optimisme. Jeg tror, det skaber noget glæde. Så tror jeg faktisk også, et eller andet sted skaber noget mod. Og det kan jeg tage med på arbejde i form af, at jeg måske er kommet tættere på min kollega. Så man bliver faktisk hurtigt meget tættere ved at synge sammen. Jeg glæder mig til at give dig en fantastisk oplevelse, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme og synge med dig og dine kollegaer.